Oscar Sierra Victor må taxi ind på bane 21 og vente. Tilladt at taxi på banen og vente, Oscar Sierra Victor. Oscar Kilo Golf, så er trafikken en Tesla, der starter fra bane 21 til højre mod Roskilde. Trafikken 2 minutter forstået, Oscar Golf. Oscar Sierra Victor, trafikken er netop startet i højre runden til bane 11, bane 21 til at starte. Tilladt at starte, hold øje med flyet i runde på Oscar Sierra Victor. Oscar ikke november. Oscar ikke november. Oscar ikke november. Må taxi til min position bane 21 og stop på dette venstre under Svikel er på fin. Og tak til position bane 21 og efter arbejde venstre under Svikel og det er en korrekt. Og så skal vi i næste stopplads på 32 nummer. Oscar Eagle Delta on a report breaking the line for the circuit to runway 11. Report breaking line for 11 Oscar.